Det kan være utroligt svært for mig at finde min størrelse bukser. Enten så er de revet væk fra hylderne, eller også så sidder de bare virkelig dårligt. Og så kan man prøve til 20 par, inden man finder et par bukser, som bare sidder nogenlunde. Og så ender jeg altid ud med at komme hjem med alt muligt andet. Det kan være toppe, smykker, men ikke bukser. På et tidspunkt der så jeg nogle super fede bukser i størrelse 41. Så spurgte jeg, om de havde størrelse 42. Så sagde ekspedienten bare, ej, fabrikanten laver ikke den størrelse. Altså nu er jeg jo super meget aktiv. Jeg har spillet håndbold og har selv tidligere været håndboldtræner. Og så læser jeg til pædagog, hvor det også kræver rigtig meget af en, når man arbejder med små unger. Så derfor er det også vigtigt for mig, at jeg har nogle behagelige bukser, som jeg kan bevæge mig rigtig meget i løbet af en lang dag. Jeg er rigtig glad for, at jeg har fundet MyStar, fordi der tager jeg bare de 3 mål over min talje, min hofte og benlængden. Og så får jeg et par skræddersyede bukser, og så skal jeg ikke ud og lede. Og jeg kan jo rigtig godt lide sort, fordi det slanker, og det giver et klassisk udtryk.